God søndag. Klokken er ved at være 12:15. Jeg har lige lavet min Ukraine dag 193 video med mit andet kamera der, som nok skulle lige putte i opladeren. Det fik jeg så ikke gjort. Tænk på lige at læse sådan en pocket tegneserie op, inden jeg bliver for træt. Solen skinner i dag, så det er ikke så koldt endnu, men jeg har ikke noget varme på, så det vil hurtigt blive koldt også. Så det går lige fra 30 graders varme en måned til at blive koldt. Men jeg har sådan en gyser pocket tegneserie. Jeg har læst en af dem før. Den er rigtig dårlig stand. Den er så dårlig stand, at de ikke har sat Mercator label på sådan noget. Så for lad os se, hvad jeg kan ikke huske, hvad jeg gav, men de er så lidt svære at få fat på. Så jeg købte den, fordi det var den eneste, der var. Så ses forbindelsen. Det kan godt blive lidt svært, for den er så øller. Det er måske svært at bladre i. Bogcenter Vestergade i Lande. Jeg ved ikke hvad for en by. Men det er sådan en for nummer 1, 19 faktisk. Nummer 1 for 73. Jeg ved ikke om det er nummer 1 i hele serien. Det kan godt være. Det er nok derfor jeg har købt den så. Det er en serie der hedder Gyserserie, der hedder Shock Seeds Forbandelse. Seed, det er sådan en egyptisk gud. Nummer 1, 1973. Seeds Forbandelse. 1942. Krigen i Egypten var ved at tage en vending. Kom her, Ahmed. Nej, ikke derhen. Stakkels Ahmed. Jeg begriber ikke, de kan være så overtroiske. Pludselig gav sandet efter under majorens fødder. Han faldt og faldt og faldt og faldt. Han kom til sig selv uskat og så sig om i den selvsomme hule. Det er ufatteligt. Det er en grav, der aldrig har været åbnet. Uforvarende kom majoren til at røre ved en fjeder. Det er mageløst. Jeg har simpelthen rørt ved navlen. Åbnet en hemmelig dør. Det var ufatteligt. Der var ufattelig rigdom. Guld og juveler. Alle var faros skatte. Nu er de mine. Samme nat, mens kampene var trukket væk fra stedet. Jeg må skjule disse ting, til krigen er forbi. Tilbage i graven var kun få værdiløse ting, samt en inskription med en forbandelse mod den, der plyndrede dette sted. 1949. Krigen forbi, men nogen mindes de gamle slagmarker. Cornish gazettemail. Major Hubert tilbage i Egypten. Majoren vil besøge de steder, hvor nogle af hans mænd fandt døden. Det er ikke alle, der glemmer dem, der offer livet for fædrelandet. Han skal måske tilbage og hente det der. 6 uger efter. Hvis redaktionen så mig nu, var han nok ikke så glad for mine ædle motiver. Han var simpelthen tilbage og stjæle hans krigsby, den har stjålet for den krav. Det tog ham 6 uger at smule byttet ind i de forenede stater. Der er budt 70.000 for denne guldmaske. Det skulle indbringe ca. 10 millioner pund.
tusinder af miles derfra. Eksperterne havde ret. Det er en betydningsfuld grav. Godt, at museet øjeblikkeligt blev underrettet, men hvad er det? Som søn af set ødelæggelsens gud, vil jeg tilintetgøre alle, der hjemsøger denne grav, og deres børn rammes af tusind plager. Indtil 1963 nød major Hobart sine tyvekoster. Bare den gamle dreng ikke får et hjerteslag, når han hører det. Jeg har hørt, han skulle være en hård gammel negl. Det var et hårdt slag. Scotland Yard gav os besked, deres søn var offer for en satanisk kult. Min Erik halshugget, det er forbandelsen. Det har set disciple gjort. Jeg bliver den næste. Det rabler nu, tænker de. Han kreperer, for fat i en læge. En halv time senere. Han er død, Mrs. Hubbard. Mor, vær taber. Han var et mandfolk. Han ville ikke bryde sig om sorg. Det er simpelthen måske hans datter eller sådan noget. Datter og børnebørn. Senere mindes familien den gamle forbandelse. Hvis vi bliver, er vi sikre på at dø. Lad os forlade Canada og tage til et sted langt herfra. Erik blev dræbt i England. Jeg bliver. Forbandelsen eksisterer ikke. Men det gjorde den. Victor har ret. Jeg vil bosætte mig i Australien. Og jeg gifte mig med Don Carlos og rejser til Brasilien. Der gik 8 år. Familien Hubbard var spredt over hele jorden. Endnu et barnebarn, jeg ikke ser, fordi de er så dumme. Det må være Hubbards kone der, deres børnebørn. Juli 1971, en varm dag i Toronto. Hubbards eller anden forbandelsens 4 offer. Det var barske nyheder. Privatdetektiv Vincent Van Jensen sad på sit kontor. Susan skrev et brev til Mrs. Hubbard. Pas nu på. Hvorfor? Den familie har penge. Jeg trænger til nogle. Penge er ikke alt. Hold dig fra det overnaturlige. Gamle forbandelser findes ikke, og jeg er ingen Hubbard. Bare rolig. Næste morgen. Hvis de er interesseret, ring til mig. Jeg lover dem intet, men jeg skal gøre, hvad jeg kan for at beskytte deres familie. Vincent Vans. Ring til denne Mr. Vans og bed ham komme i eftermiddag. Jeg vil. Senere. Mr. Vans, lad mig fortælle om min mand. Mon hun indrømmer hans stjal gravskatten. Hvad så her? Den har i hvert fald fået vandskade, det blad her. Men det er svært at få fat i de her. Ronald var ærlig nok, men nem at friste. Han ville ikke indrømme, han stjal de skatte, men det ved vi alle. Ikke sandt, Mr. Vance? Måske.
Hent den statue af C til mig. Ondskaben strålede ud af statuen. Her er set ondskabens gud. Han skar Osiris i småstykker og fodrede krokodillerne. En sød dreng. Han er hævnens gud. Han har tilhængere også i dag. Kan de have ansvaret for dette her? Næppe. Min svoger døde ved et skibsulykke. Synes jeg ved en brand. Herbert faldt ned fra en klippe i Cape Town. Jeg forstår, en organisation kunne ikke være så forskellige steder i verden. Men det kunne de godt. Jeg må have bevis for, at disse dødsfald havde en naturlig årsag. Hvorfor er det så vigtigt? Jeg vil have min familie hjem. De kommer ikke, så længe de tror på det. Bevis det, og de får $50,000. Hvis ikke, får de kun 1,000. Jeg vil gøre meget for 50,000. På kontoret. Susan, skaff mig adressen på alle Hubbard og alt om familiens mystiske dødsfald. Alene kan jeg ikke. Måske vil Bob hjælpe. Han var blevet advaret med at blande sig i den der forbandede familie. Familiens forbandelse. Han ender nok også sin dage der. Bobs kontor var i Chicago. Jeg var lige ved at gå. Merits detektivbureau. Gør mig en tjeneste og lad mig låne nogle af dine drenge. Jeg hos Bob Merits. Jeg skal have 6-7 stykker til at holde øje med Hubbarderne. Jeg vil gøre alt mod kontant betaling. På Vans kontor. Okay, Susan. Skriver alle instruktioner i løbet af aften. Jeg er et fjols, og det er du også. Den sag er fuld af død. Hvad skal jeg skrive, og til hvem? Merit, har du fået Hubbards familiens adresser? Du mener, alle andre skal arbejde som lyn og torden, kun ikke dig selv. Du kan gøre mirakler. Her står, at Vera Hubbard lever i Montreal som hippie. Jeg tager en lur og kører op og taler med hende. Pas på, hun siges at være imod enhver form for øvrighed. Hele vejen til Montreal, tænkte han på Susans ord. Montreal, det er i Canada. Det er så på den østlige side af Canada, tror jeg. Eller på den vestlige. Nej, det er Toronto. Montreal, Ottawa ligger deroppe omkring. Hvorfor er en Hubbard blevet hippie? Han fandt hurtigt frem til hende. Deres tante har sat mig på sagen. Sig til hende, hun skal passe sig selv. Det rager mig i en fjer. Det er ikke dem, jeg vil vide noget om. Det er deres fætter, Erik. Han var et fjols. Han kom i kløerne på en sigt og blev straffet. Vance blev irriteret på Vera. Idiot, det kunne
det kunne ske for dem også. Har de aldrig tænkt på det? Slip Joe. Pan ham en. Men vagen skubbe ved og væk. Undvæg er noget at slå fast. Prøv ikke at spille held. Den går ikke. Hug får han en ordentlig banker. Lige sådan en stor hippie nede der. Sådan en langhåret hippie der. Ah, sagde hippien. Hov, hvad? Vagen skammede sig, men arbejdet gik frem for alt andet. Nå, Vera, kom så med historien. Au ja, jeg skal fortælle den smule ved. Han er simpelthen voldelig, han holder fast i hånden på hende. Erik og jeg legede sammen som børn. Hans store interesse var i egyptologi. Han skrev fra England, at han havde truffet nogle ligesindede. Jeg hørte ikke mere. Vans anede ikke uråd. Okay, måske havde hans død intet med forbandelsen at gøre. Men tænk alligevel på deres familie. Ah, den store hippie der har lige fundet en kølle. Nu Joe, slå til, tænker hun. Slaget lykkes ikke helt. Slå ham igen. Simpelthen den knækker. Må gøre noget, ellers er det slut. Ellers har man fået et slag og kølle og knække der. Vance gjorde et desperat forsøg. Vera, gør noget. Som en vild sprang Vera hen og tog en kølle. Må væk, inden de falder over mig. Her, Joe, giv ham. Giv ham nogle bank med køllen der. Hun er da en værre hippie. Jeg synes, hippier plejer ikke at være voldelige. Men det er så nogle voldelige hippier. En politipatrulje gjorde inde på lejen. Gud skal lov, for min skyld kan du blive det næste offer, Vera Hubbard. Hvad i alverden? Der kom simpelthen en politi og redde ham for noget køllebank fra en hippie. Hjemme fik Vane sin idé. Susan, skaff mig alt at vide om dit dødsfald. Jeg tror, vi overser et vigtigt spor. Det eneste, du overser, er, at der hviler en forbandelse over familien. Det får du mig ikke til at indrømme. Vincent lad mig arrangere en spiritistisk seance. Ja, spiritister, det er sådan nogle, der tror på ånder og genfærd. De findes sådan nogle spiritistiske, det er sådan noget med borgere, der svæver og sådan noget. Nu er videoen ved at blive splittet her. Lad os lige få noget drik. Så, nej, det er sjovere at læse. Nogle her tegner sig, de handler der om et eller andet i hvert fald. Lad os lige skylle munden med noget dejligt koldt saftevand. Det havde jeg så der. Jeg er også ved at være øm i ryggen og sådan. Det er også derfor, jeg gør det nu. Yes, lad os lige skylle halsen her. Skål. Min Ukraine-video er færdig. Lad os lige putte den online. Det kan være lige 20 mennesker har lyst til at se den der. Jeg har jo ikke så mange visninger også. Ej, jeg tror sådan en video får ikke engang 100 visninger. Så nu er heller ikke derfor jeg laver det. Jeg prøver ikke at få så mange visninger som muligt. Så kunne jeg nok lave noget andet video, jeg ved ikke. Men jeg har ikke de evner til det. Jeg har ikke de evner til at lave sådan nogle fjolle videoer. Som får flere hundrede, som børn sager får flere hundrede tusind visninger. Så lad os lige putte den offentlig.
også på en playlist,